across that. That's an awesome. They've seen me. Someone got pinned in. Hey. Let's get her. Father, why am I doing this thing? It's me. Man. It's just coming through. Look at the gale. Jesus. Am I up for it again? Ret lige lavet af det. Lavet ud på kosten. Der er sgu en fisker, der kan være en knur der, hva? Må vi se. Hvad fanden ser det her sjovt ud? Op med svingen, kammerat, dog. Jeg kan se den. Nu stikker den igen. Så, nu blev den shark. Shark. 100% sikkert. Så var det en stor haj. Ja. Det var en stor kingfish, i hvert fald. Jeg synes, den blev smasket af en haj. Jamen, den kunne bare være op i stedet for sig. Så kom to hegnen alligevel. Grizzlykan, man! Det er ligesom på tv! Så skal vi over og have en 300 kilo sap lige om lidt, Marker. Se om vi kan få lov til at se hegnen eller eller om den er ligeglad med os. Den. Fuck, man! Var det det der med, at du ikke kunne finde noget at fejde en kingfish, eller hvad? Den skal jo op, ikke? Ind før hegnen tager den. Pisse fedt. Hvad så, mester? Eller tage til en hej, eller han en hej dårlig kød, i hvert fald. Ja! Ja! Så kører bussen, drenge. Så kører bussen. To fingre i kussen, så kører bussen. Og du følger din fisk rundt? Ja. Fuck, hvor så det bare fedt. Der blev livebaiten guffet, hva'? Vi går lige hen og suger den her. Yes. De svømmer lige under den her. Bare kast, bliv ved med at kaste ud. Så kører bussen. Ja. Arbejde. Det er en fin fisk, mand. Jeg skal bruge den hånd nu. Åh, ja. Den er allerede klar. Ja. Marco, kan du tage nettet? Nej. Tag nettet, fordi der bliver kraft til at føle. Fisk. Hvor er den flot. Bare stille og roligt. Ingen panik.
Kan du stadigvæk se de andre? Ja, ja. Hvorfor så det fedt ud i overfladen, da de bare smaskede det der? Gæt hvem du filmede det der strike der. Gjorde du det? Ja, det gjorde jeg da. Fuck, hvor fedt. Pas nu på, hvis den fisk svømmer ind under, ikke? Var det en fisk? Ja. Der er king. Åh, den er... Ej. Igen, igen. Bare lad den være. Lad den spise den. En gang til, en gang til. Lidt, lille smule. Åh. Øj. Det er jo. Jeg tror, det var en snapper. Den var helt rød i hvert fald. Den var også lige lidt tid om at naske den. Kan I se den? Kan I se den? Den var kraftigt rød, var den ikke? Jo, den var. Jeg tror sgu, det er en snapper. Det er kraftigt rød snapper. Fuck, hvor vildt. Ja, det er mest sindssygt. Den må have en god størrelse så. Det er kraftigt med en stor snapper. Det er simpelthen fucking løgn med en surface rocket. Hold kæft, den er flot. Lad os kigge på motoren her. Nej, det er kraftigt løgn. Det der, det er aldrig nogensinde sket før. Aldrig nogensinde. Kæmpe store snapper på live, babe. Vi skal lige have nogle fede billeder af. Fuck, man. Nej, kraft, det, der, det er det samme som 10 kingfish, der kan jeg godt sige der. Det vil jeg meget hellere fange. Det er det mest sindssygt, mand. Du vil ikke sådan skubbe? Nej, det ved jeg ikke, om jeg sikkert er en king, men det er jo ikke det i orden. Det der, det er aldrig nogensinde sket før. Vil du have lightbanen sammen med den? Ja, det vil jeg sindssygt gerne, mand. Hvad der var op og gå. Jeg vil sætte dem ikke ind. Ja, jeg kan også se, den bare suger sig fast i bunden.
ordentlig plade, hva'? Det er sammen ligesom at faktisk skrubber på stiv yder. Ja, han er salt med en græmmer, Jan, hva'? Ja, jeg skal sammen ikke røre ved den hæl. Jeg skal ikke have fat i halen. Det kan jeg det hilse at sige. Så er der på Kahawai. Det er vores havn, der svømmer derude. Hvad er det? Det er sat med Kingfish.